Det følgende handler om diagonaliserbare matricer, og man siger, at en matrix er diagonaliserbar, matrix A, hvis den har egenvektorer v1 til vn, som samtidig udgør en basis for Fn. Lemma 922 siger, at udsagnet, at A er diagonaliserbar, er ekvivalent med, at der findes n lineært uafhængige egenvektorer for A, og det er også ekvivalent med udsagnet om, at der findes en matrix V, således at V invers AV er en diagonal matrix. Det vil sige, at den har kun indgangen i diagonalen. Beviset forløber således, at 1 gælder hvis og kun hvis 2. Det følger af et tidligere lemma, som siger netop det her, at hvis v1 til vn er en basis for Fn, jamen så er de også lineært uafhængige. Det følger måske lidt af sig selv. Men den anden vej, at hvis vi har en mængde af n lineært uafhængige vektorer i Fn, så vil de også være en basis for Fn. Det er hvad vi beviser i lemma 314. Nu skal vi så bevise 2 gælder hvis og kun hvis 3, så lad os starte med den ene vej. 2 medfører 3. Så antag, at v1 op til vn er lineært uafhængige egenvektorer for A. Så har vi, at matricen, der har de her egenvektorer som søjler, er invertibel. På grund af lemma 1.3. På grund af lemma 1.4.8 selvfølgelig. Gode gamle. Lad os nu kigge på matrixproduktet AV. Det er jo lige netop lige med AV1 op til AVN. Så lad os nu antage, at de tilhørende egenværdier til de her egenvektorer v1 til vn kaldes for lambda 1 til lambda n. Så kan vi omskrive det her på grund af definitionen af egenværdi til lambda 1 v1 op til lambda n vn. Men det her, det kan netop skrives som matrixproduktet v gange d, hvor d er en diagonal matrix, hvor diagonalværdierne er de her lambda 1 til lambda n. Det kan vi skrive på den her måde. Lambda 1 ganget den første standardbasisvektor op til lambda n ganget den nte standardbasisvektor. Så nu har vi altså, at v, som er invertibel, det vil sige, at vi har en v invers AV, det kan jo omskrives til v invers VD, på grund af det, vi lige har vist. V invers gange V er jo lige med identitetsmatricen, så det her det er bare D, som er diagonal. Og dermed har vi vist eksistensen af det her V. Vi er nemlig givet V på den her form. Lad os nu vise den anden vej, at hvis der findes en invertibel V, således at V invers af V er diagonal, jamen så findes der også en lineært uafhængig egenvektor for A. Jamen, lad os ligesom før skrive V op som på søjleform som V1 op til Vn. Og lad os skrive den diagonale matrix, som fremkommer ved V invers AV lige D på formen lambda 1 E1 op til lambda n en. På nuværende tidspunkt, der er de her lambda i'er bare skalarer. Vi har ikke sagt noget om, at de er egenværdier endnu, ligesom vi heller ikke har sagt, at de her vi'er er egenvektorer, men det er det, som vi gerne vil komme frem til. Så lad os starte med at tage det her udtryk v invers av lige d og gange v på fra venstre side. Vi får netop så, at v invers av, som jo bare er av, må være lige med
det som vi får, når vi ganger v på fra venstre på d, altså vd. Så hvis vi udregner det her matrixprodukt vd, vi ved jo netop, at det er en diagonal matrix, så det her, det må bare være lige med lambda 1 v1 op til lambda n vn. Lad os samtidig tage og udregne det her AV som matrixprodukt. Vi har jo, at det bare er lige med A ganget ind på hver søjlerne i V. Og vi har jo, at AV er lige med VD, så vi har, at de to matricer skrevet på søjleform her er ens. Så det må altså medføre, at A ganget med VI, den ide søjle i AV, er lige med lambda i VI, netop den ide søjle i VD. Hvilket netop er det, vi skal vise, i det er definitionen af en egenvektor. I det følgende vil vi vise noget om egenvektorer for en matrix, der hører til forskellige egenværdier. Der gælder nemlig den interessante egenskab, at to egenvektorer, der hører til to forskellige egenværdier for en given matrix, vil være lineært uafhængige. Der gælder mere generelt, at hvis lambda 1 til lambda k er forskellige egenværdier med tilhørende egenvektor v1 til vk, så vil hele den her mængde være en lineær uafhængig mængde af vektorer. Og beviset foregår ved modstrid. Vi laver et modstridsbevis. Så det vi siger, det er, okay, så vi kan godt, vi antager nu, at mængden v1 til vk er lineært afhængig, men der må altså være en eller anden delmængde af den her mængde, som er lineært uafhængig. I det mindste så vil bare en af vektorerne udgøre en lineær uafhængig delmængde. Så vi siger altså, at vi antager v1 til vk lineært afhængig, men v1 op til vr er lineært uafhængig. Og hvis det ikke nødvendigvis gælder for de første r-vektorer, jamen så omnumererer vi simpelthen bare vektorerne, egenvektorerne ind til det her, det gælder. Så det vil sige, at vi tager bare de første r-vektorer, således at vr plus 1 kan skrives som en linear kombination af de første v1 til vr. Så lad os skrive det. Nu har vi altså, at vr plus 1 kan skrives som c1 v1 plus og så videre op til cr vr. Vi kan nu, lad os kalde det her udtryk for 1, og lad os så tage og gange a på fra venstre på det her udtryk, så vi har altså a vr plus 1 er lige med a c1 v1 plus og så videre a cr vr. Og nu anvender vi så, at v1 op til vr plus 1 er egenvektorer for a med tilhørende egenværdier lambda 1 op til lambda r plus 1. Så det bliver altså lige med lambda 1 lambda r plus 1 vr plus 1 skal være lige med lambda 1 c1 v1 plus og så videre op til lambda r cr vr. Lad os kalde den her ligning for 2. Lad os så også bare tage og gange lambda r plus 1 på begge sider af den her ligning 1. Får vi nemlig, at lambda r plus 1 er lige med lambda r plus 1 vr plus 1 er lige med lambda r plus 1 c1 v1 plus og så videre op til lambda r plus 1 cr vr. Så vi har bare taget, og lad os kalde den her for 3, vi har bare taget den her ligning nummer 1, og så ganget lambda r plus 1 på alle ledene. Nu tager vi så og trækker
ligning nummer 2 fra ligning nummer 3. Når vi gør det, fås netop et 0 på venstre siden. Og på højre siden, hvis vi grupperer efter CIVI, så får vi, at lambda r plus 1 minus lambda 1 ganget med C1 V1 plus og så videre op til lambda r plus 1 minus lambda r CR VR. Husk, at vi har antaget, at lambda 1 til lambda k var forskellige egenvektorer. Specielt gælder der om to forskellige tal, at deres differens er forskellig fra 0. Husk også på, at vi har antaget, at V1 op til VR var en mængde af lineært uafhængige vektorer. Det var nemlig det, vi antog hernede i starten af vores bevis. Jamen, så vil det altså sige, at den eneste måde, det her udtryk kan give 0 på, når de her lambda-udtryk ikke kan give 0, og når alle vektorerne er lineært uafhængige, det må altså medføre, at alle vores c'er er lige med 0. Fra C1 op til CR. Så lad os nu tage den her sandhed, vi nu har erkendt, og indsætte det i vores oprindelige udtryk 1. Så får vi nemlig, at VR plus 1. Så hele det der medfører, at VR plus 1 bliver lige med 0-vektoren. Og nu har vi altså en modstrid i det, vi antog, at VR plus 1 og de andre v-vektorer var egenvektorer, men der gælder jo om egenvektorer, at de skal være forskellige fra 0. Så VR plus 1 kan altså ikke både være 0 og være forskellig fra 0. Fordi det er en egenvektor. Det har altså givet os en modstrid, og det vil altså sige, at vi antog det omvendte af konklusionen her, og konkluderede det omvendte af antagelsen. Derfor har vi altså bevist det oprindelige lemma.